Vi ved det. IT gør hverdagen i kommunen lettere og mere effektiv. Men IT giver også en masse udfordringer. Noget så enkelt for eksempel som passwords og login, hvordan de skal huskes og gemmes, og mere kompliceret, hvem der har adgang til hvad i de forskellige systemer. Det er den slags IT-folkene holder styr på, og som tager tid. Verden forandrer sig hele tiden, og IT-folkene får ekstra arbejde, når folk for eksempel skifter job, når kommunen får flere services via Kombit, og når der indføres nye strukturer. Så skal IT sætte flere systemer op og administrere nye rettigheder for de mange medarbejdere, som flyttes til nye afdelinger, for nye ansvarsområder og nye arbejdsopgaver med rettigheder. Kommunens afdelingsledere med personaleansvar har også travlt med at tjekke, om medarbejderne har de rettigheder, de skal have, og at de ikke har flere rettigheder, end de behøver, så de for eksempel ved en fejl kan komme ind i systemer, de ikke skulle have haft adgang til. Der er flere gode grunde til at tage det her alvorligt. Lov og bekendtgørelser skal overholdes, og tjek på adgange til persondata handler også om at beskytte både medarbejdere og borgere. Opgaven med login til rettigheder bliver større i fremtiden. Mange gode nye services er på vej, og IT-folkene kunne risikere at drukne i administration. Det er den fremtid, vi hjælper kommunerne med at blive klar til. Den eneste logiske vej frem er at give hver enkelt medarbejder et enkelt login, et single sign-on, og at sikre, at man får opbygget overskuelige forretningsroller. Og begge dele skal gælde alle interne og eksterne IT-systemer. I stedet for at lederne f.eks. skal godkende et stort antal tekniske rettigheder, som de har svært ved at forstå, kan de i stedet et par gange om året godkende, at deres medarbejdere har de rigtige forretningsroller. Sådan kan I sikre, at kommunen er klar til nye services for Kombit og andre leverandører, uden at IT-folkene får flere administrative opgaver. NetIQ's løsninger handler om at gøre administrationen mere sikker og effektiv, sådan at nye og bedre services kan tilbydes borgerne. Hør mere om det på vores webinar. Bliv klar til Kombit.